For mig er ledelse en kontinuerlig udviklingsproces. Jeg tror aldrig nogensinde, man bliver færdig med at være en god leder. Man skal hele tiden udfordres, man skal hele tiden søge nye veje. Jeg mener her, at i forhold til det, mener jeg faktisk, at netværk er en rigtig vigtig del. Jeg gør meget ud af selv at have netværk ude af organisationen, og jeg siger til mine afdelingsledere, det skal de også have. Vi skal have inspiration udefra for hele tiden at flytte os, for ikke bare at synes, at den hverdag, vi har i dag, også er god nok til i morgen. Vi har et gammelt udtryk, der hedder, at den, der træder i andres fodspor, kommer aldrig forbi. Så det der med hele tiden at flytte sig og hele tiden at søge nye veje, er rigtig vigtigt, både for at blive inspireret som leder, men også for hele tiden at udvikle organisationen på en måde, som er til gavn for vores borgere.